Vi vil analysere 3 kilder fra den europæiske middelalder. Vi starter med det her billede, hvor man kan se til venstre, det er præsten eller gejstligheden, det er ham, der beder. I midten, der er det ham, der kæmper, det er ridderen. Og til højre, der ser vi bønden, som er ham, der arbejder. Gejstligheden, han er meget fin i tøjet, med rigtig mange, eller med lange klæder, og hans udtryk symboliserer, at han har noget at sige. Hans hænder holder han frem, og det viser lidt, at han gerne vil belære de to andre, eller han står i hvert fald og snakker til dem. Så er der ridderen i midten. Han har fint royalt tøj på, en ridderdragt og noget udstyr. Han har et skjold. Han ser sådan lidt hellig ud, og han er meget vigtig for deres samfund, fordi det er ham, der skal kæmpe for det. Man kan se, at kæmperen han også holder sin hånd frem, og han prøver ligesom også at fortælle noget til ham, der beder. De står i hvert fald og har en samtale. Så er der bønden helt ude til højre, som er hende, der arbejder. Hun har lidt mere slidt tøj på, og man får lidt et indtryk af, at hun er lavere stillet end de andre. Fordi man kan se, at hun er den her arbejder på hendes tøj, som jeg sagde, og den skovl, hun har i hånden. Hun står lidt og er lidt mere tilbageholdende og passiv. Hun står og lytter til det, de står og snakker om. Samfundsopfattelsen i billedet, den bygger lidt på den her tredeling, at man dengang havde 3 grupper, man var inddelt i. I bunden, der havde man arbejderne, som var bønderne, og man havde i midten dem, der beder, og så havde man dem, der kæmpede. Der fandtes altså ikke det, der hedder individer, som det gør i dag. Alle 3 grupper, de er afhængige af hinanden, så der kan altså ikke opstilles et hierarki. Bonden sørger for de materielle behov, den gejstlige sørger for kontakten til den åndelige verden, og at alle andre gør, som Gud vil have, og sørger for, at de følger troen. Ridderstanden eller adelen, han kæmper og forsvarer det kristne samfund. Så vil vi analysere et brev, som er skrevet af biskop Fulbert til Vilhelm, som var hertugen. Her i forklarer Fulbert altså, hvad der er vassalens og lensmandens pligt over for lensherren. Den, som svæver sin herres troskab, bør altid huske på disse 6 forhold: hans velholdenhed, sikkerhed, anseelse, interesser, frihed og rettigheder. Man kan se, at det her brev, det er fra den europæiske middelalder fra 1020, og det er ham biskoppen Fulbert, som skriver et brev til den her hertug. Kilden, den er fra 2000, og kilden er blandt andet skrevet af ham her Peter Frederiksens grundbog til historie nummer 1, og det er side 126. Afsenderen, det er Fulbert, og Peter, han har så fortolket det. Fulbert beskriver 6 forhold om, hvordan man holder sin troskab til sin herre, og det er så de 6 forhold, jeg læste lidt tidligere. Kilden er skrevet 980 år efter, at brevet det er blevet skrevet. Beretteren har læst brevet og fortolket det, og det er derfor, han har derfor selv ikke oplevet det, men han har læst sig til begivenheden. Begivenheden, den er altså ikke falsk, fordi at det er et brev, der er blevet skrevet personligt til en pige. Det er skrevet objektivt med subjektive synspunkter af Fulbert. Og den her kilde, den er repræsentativ, da man får at vide, hvem afsenderen er, og hvornår den er skrevet, og til hvem. Det, der bliver skrevet om, det var almen dengang, og det var bestemte pligter og regler, som man burde huske. Den ville være mere repræsentativ, hvis lensmanden selv havde udtrykket pligterne. Fordi Fulbert fortæller egentlig bare, hvad hans synspunkt er på pligterne. Det er en normativ kilde. Man hører om normerne, som man burde følge, men det er bare ikke alle, der gør det. Man kan ikke altid regne med, at det her brev det er oprigtigt, da det kun er et subjektivt synspunkt af Fulbert. Jeg skal lave den her, eller snakke om den her opgave 3 fra kilde nummer 3. Og det er altså simpelthen Sankt Paulus, der har en fortælling omkring helvede. Så vores første spørgsmål er, hvilken former for synd har de fortabte sjæle bedrevet, og hvordan bliver de hver især straffet? De bliver straffet, som vi kan se her, er det markeret med gult,
Der er mange, der bliver pint og hængt. Nogle bliver hængt ved fødderne, hænderne, håret, ørerne, tunge eller ved armene. Og sjælene pines også i 7 forskellige ovne, og der er hver sin særlige pinsel i de forskellige. Så der er en med sne, der er en med havl, ild, blød, slange, lynild og lugt. Det næste spørgsmål er, hvilken sønner er de værste? Dem og de værste sønner, hvis jeg lige skruer ned her til det næste sted, jeg har, der er det, når folkene ikke troede på Gud og ikke troede på Jesus fødsel. Og de blev straffet med den værste straf, og det var at komme ned i en brønd med den værste lugt nogensinde. Og der ville de bare være nede i den brønd, og de ville aldrig erindres af Herren. Så det var simpelthen den værste straf. Hvilken funktion har Sankt Paulus i fortællingen og de fortabte sjæle? Altså, han vil jo gerne få folk til at tro på Gud, og få folk til at opføre sig ordentligt, så han har ligesom den her rolle, der går, altså ved at opdrage på folk, for at få dem tro på Gud, så de bliver ligesom skræmt til at tro på Gud. Hvilken funktion har legenden som denne haft i middelaldersamfundet? Altså legenden har jo skræmt folk, som jeg igen lige sagde, så de blev jo ligesom skræmt til at gå i kirke, og komme til at gøre alle de her ritualer, som de skal. Det bliver også til et godt gruppemenneske, og altså et godt forbillede. Og udover det, så har jeg lige noget ekstra at sige, og jeg har også et billede her af helvede. Jeg ved ikke, om det er de forskellige brønde, eller om det bare er en random maleri. Men Jesus siger, at han blev korsfæstet og pin, for at vi andre mennesker kunne leve og være glade. Og hvis man ikke tror på ham, og at det har sket mod ham, og ikke har respekt for ham, så kommer man altså også til at skulle igennem den samme tur.